Klar til opstilling. Så vi begynder nu. Hej med jer. Hej. Walla jeg. Hej, han er jo. Han. Du ligner en eller anden hindu, din fede stodder. Ja, han. Jeg var der. Du er ikke der for hvad det mail er. Den kunder. Ja. Wrestling. Ja, la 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 la. La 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 la. Husk nu, den her sang, den er ironisk. Hej hej. Må jeg starte til wrestling igen? Øjeblik, prøv lige at vente. Prøv lige, hvordan stopper man det? Stop. En døve. Ja, øjeblik.